har skiftet 3 af vores hovedpumper til 3 nye filtre til 330180. Og med endhjul på. Så har vi havde nogle krav til flygt omkring støj og vibrationer. Fordi vi har undervisningslokaler deroppe ovenover. Og der er blevet sat maskinfødder på pumperne. Der er blevet sat gummikondensatorer på for at mindske det, og det har hjulpet meget. Det er frekvensstyrede pumper, så det hjælper også på støj og vibrationer. Vi har også fået sat pneumatiske ventiler på, i stedet for kontraventiler, som der var i gamle dage, kontraklapper. Fordi vi havde med noget energioptimering sammen med Schneider Electronic, og fandt ud af, at vi bruger for meget energi på at løfte de store, gammeldags, traditionelle klapper. Så vi har fået pneumatiske ventiler på til at åbne og lukke, når pumperne starter. Og det fungerer rigtig, rigtig godt. Og hvor lang tid har pumperne kørt nu? De kører det et års tid. Ja. Så nu er der ikke nogen problemer? Eller? Ingen problemer. Nej. Ingen problemer. Og hvad er energimæssigt, der kører det også bare? Det kører også bare, ja. Den her viser, hvor meget energi vi bruger, da vi brugte de gamle traditionelle kontraklapper. Og den her nede viser, hvor meget energi vi bruger nu med pneumatiske ventiler. I stedet for kontraklapperne, når vi pumper spildvandet på anlægget. Og der er en halvering af energien. Så det forventer vi os noget af også. Vi har ikke tal på endnu, hvor meget vi sparer kroner og øre. Nej, men det er halveret.